Hovedstaden skal have sit eget isteater. Det mener Skøjteklub København, som håber at få støtte af Københavns Kommune til en ny stor isarena. Lige nu er klubben i gang med en opvisning i Østerbro Skøjtehal for at vise, hvad de dur til. Og vi har Stine Sylvestersen med i Skøjtehallen. Og Stine, hvad er isteater for en størrelse? Isteater er en slags moderne kunstskøjteløb. Det er sådan en blanding af dans og teater og lys og lyd, og så er det selvfølgelig på glat is. Og lad os lige se lidt af det. Det er Hoffmanns eventyr Nøddeknækkeren, og det er medlemmer af Skøjteklub København, der er på isen. I alt er der 300 medvirkende, og også nogle internationale stjerner og verdensmestre, som kommer senere. Og Henrik Skovlund, hvorfor vil I gerne have et stort isteater? Jamen altså, København og københavnerne vil med et isteater få et oplevelsesmæssigt fyrtårn. Virkelig et sted, hvor man kan blive underholdt, familie, børn, gamle, ældre. Isteater er jo en helt ny form for, i hvert fald i Danmark, form for teater, hvor man kan sige, at de gamle traditionelle teater ikke kan levere et produkt, som man kan få i et moderne isteater. Men nu er det her Østerbro Skøjtehal, og det er ikke sådan lige det, I har tænkt. I vil gerne lave en isarena til 60-70 millioner kroner. Hvordan skal den være anderledes? Ja, det er korrekt. Østerbro Skøjtehal er jo gammel, 30 år gammel. Men det vi havde forestillet os, det der er behov for til et isteater, det er, at der skal være ordentlige scenefaciliteter, lydfaciliteter, tilskuerfaciliteter, så publikum kan få en kæmpe oplevelse, når de kommer og bliver underholdt. Tak skal du have. Og Helle Selsø, nu ved vi, at I har lavet en undersøgelse, der viser, at der er mange mennesker, der gerne vil se sådan noget isteater her. Lige nu er det Nøddeknækker, men hvad er det, I gerne vil vise i fremtiden? Vi vil gerne udbygge disse shows, og så vil vi også gerne have mulighed for at tage nogle internationale shows hjem. Lige i øjeblikket, der har vi jo Holiday on Ice i Herning. Det skulle være i København. Og så vil vi meget gerne også lave noget samarbejde med andre kulturelle aktiviteter, som operan, balletten, og måske også have rockshow på isen og give vores borgere nogle helt fantastiske oplevelser, som ikke er set før. Hvad vil det betyde for skøjteløberne i Danmark? Dels så kan vi udbygge sporten i det. Vi har i øjeblikket en elite, som har brug for meget mere træningstid, sådan så det vi kunne gøre sig både helt kanon internationalt. Okay, tak skal du have, og held og lykke med det. Jeg kan lige fortælle, at forestillingen her bliver også spillet i morgen kl. 15. Ansøgningen om projektstøtte til isteatret vil blive behandlet på Københavns Kulturudvalgs møde på torsdag.